Hej, jeg vil egentlig bare lige dele en rigtig god nyhed til jer, som bruger den her Copaiba og de her cannabisdråber. Jamen, jeg fik godt nok noget af et chok. Aroma chiquiza. Fordi at den, som jeg vil sammenligne den her med, den lå på 1438 kroner for samme dose, altså dosering. Det vil sige 15 ml var den her på, og så den der pasta, der var i. Så vi har 20% CBD i en 10 grams doserings, ja. Som svarer til Copaiba-olien her. Og denne her, den koster jo for dig, der er og har købt indkøbsnummer, så ligger den på ca. 340-50 kroner. Så det er godt nok noget af ja, en besparelse. Ja, så det er prissprang fra 1400 kroner til 340 kroner. Ja. For at få cannabinoider ja. Til CB2-receptorerne. Som er det, man køber CBD for. Så hvad, altså, er der en forskel på det her og så CBD'en, nu når vi nu er på her? Altså selve den cannabinoid, som findes i Copaiba-olien, som hedder beta-karyophyllin, er ikke den samme cannabinoid, som man finder i CBD. Men de to cannabinoider, interagerer begge to med den samme receptor, og det vil sige, at de har de sammenlignelige egenskaber. Så den her olie, den er simpelthen mere potent Copaiba-olien. 60% aktive cannabinoider i den her olie, og så kan vi se, at der er 20% aktive cannabinoider i en af de meget dyre CBD-flasker eller tuber. Så det er en tredjedel af prisen, og det er også samtidig dobbelt så aktivt. Så det er næsten, hvis man skulle sige det direkte, så er det 6 gange så godt køb. Ja, med den her. Ja. Ja. Så du, altså du vil mene, at det her det er lige så godt eller bedre end CBD, når de går ud og køber det der på markedet. Altså min personlige oplevelse af Copaiba, det er, at det er bedre end CBD, fordi at meldingen er, at CBD interagerer indirekte med vores CB2-receptorer, hvor beta-karyophyllin den går direkte på vores endokannabinoide system. Altså den går direkte på vores receptorer, ligesom en nøgle i et nøglehul. Ja. Så den virker direkte. Så man omtaler den som mere potent end CBD-kannabinoiden. Ja. Men nu sagde du en tredjedel af, hvad den der kostede, vi så. Den lå på 1438. Er det ikke en fjerdedel af prisen? Jo, det er en fjerdedel af prisen, ja. Mindst? Ja, mindst, for, ja. Fordi den her ligger, er det ikke 350 kroner, 340 kroner, ja, afhængig af kursen? Ja, sådan lidt 320-340 kroner. Der, ja. Der kan altid være nogle svingninger på grund af, at man køber i euro eller i dollars. Ja. Ja. Så man kan godt med sikkerhed sige, at det her, det er et godt valg. Personligt vil jeg sige, ja. Den er 100% lovlig. Ja. Ja. Mm. Og problemfri at anvende, ja. Så det var egentlig bare, fordi jeg lige har fået en mail i min inbox, hvor at jeg blev nysgerrig på at se, hvad koster det her cannabisolie egentlig i forhold til Copaiba. Fordi vi havde et møde den anden dag, hvor at jeg sagde, at jeg tror, det ligger måske på omkring 1100 kroner eller deromkring. Og så var der en, der kom, det var dig, Britta, der sagde, nej, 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 det var meget dyrere. Og nu fik jeg set det med mine egne øjne, at der ligger en olie, som hedder 20%, men til 1438 kroner. Så det her kan I altså godt gå ud og anbefale. I kan også godt gå ud og bare prøve det på mennesker. Fordi vores erfaringer er, at det virker, og det virker med det samme. Det er en fantastisk olie, som skal være dit daglige boost. Gerne sammen med frankincense og grapefrugt. Ja, jeg fandt jo lige ud af det her med at addere en dråbe grapefrugt skulle være en rigtig, rigtig, rigtig god idé, fordi at de arbejder sammen, åbenbart de tre olier, der er nogen, der har fundet ud af, ja. Ligesom de tre musketerer. Og det vil altså sige, hvis man lige smider den der dråbe grapefrugt i,
så går det ind og stimulerer glutation produktionen i kroppen. Og når man tænker på, at glutation, det er folk jo godt klar over, at det er et vigtigt. Så det er også derfor, hvis man skal købe glutation tilskudsprodukter, så er de temmelig dyre på markedet. Så det er jo en billig måde, hvis det var sådan, at man kan få kroppen til at selv at lave den her glutation. Og det er faktisk det, der sker, når man lige putter en dråbe grapefrugt i sin Copaiba og frankincense blanding om morgenen. Så en dråbe frankincense, to dråber Copaiba og en dråbe af den her grapefrugt, så har du fundet kilden til evig ungdom, eller i hvert fald der er længere ud til, hvad kan man sige, til afslutningsdagen? Eller? Ja, altså det, er, ja. Det jeg læste den her artikel med hensyn til vores glutationindhold i kroppen, der var den påstand, at hvis du måler et menneske, og du måler glutationindholdet i kroppen, så vil den måling være en indikation af, hvor lang tid man har tilbage at leve. Det vil altså sige en lille smule glutation, lidt mindre tid tilbage af livet, mere glutation, mere livslængde. Så det er en meget, meget vigtig ting, det her, og det er fordi, det har noget med antioxidanter at gøre. Glutation er kroppens egen antioxidant, der beskytter kroppen mod ældning. Fantastisk. Ja. Så tre olier, så gør du noget, der er rigtig godt for din krop og dit liv og dine efterkommere. Ja, men det var lige lidt for os her, eller det blev så lige 8 minutter lang, så vi ses. Hej. Hej, hej. Aroma Chiquitza.